Cirkus Big tilbyder forestillinger både for voksne og børn. Mr. Big kan stille med en simpel kuffert eller ankomme med et storslået scenografi og kæmpe telte, hoppeborge og alt, hvad der ellers hører sig til. Lige meget hvad, så er det underholdning i verdensklasse. Intet er for småt, intet er for stort. Han hjælper dig også med at holde din fødselsdag. Mr. Big sørger for alt, så du og dine gæster bare kan nyde og være til fest. Mr. Big er en jysk verdensmester til at lave ballondyr. Han kan lave ikke mindre end over 100 ballondyr i timen. Wow, det er sejt. Trænger du til at lege og lære lige meget, om du er stor eller lille, så er det tid til at prøve en af Cirkus Big's workshops. Der er godt gang i den, når der skal klovne, jongleres, spilles Diablo og alle de andre ting, der foregår til sådan en workshop. Aldrig har det været sjovere at lære, når man kan lære i Mr. Big's cirkusskole. Det skulle du tage at prøve. Mr. Big har mange flotte, fantastiske kostymer. Ikke mindre end 200 forskellige figurer kan han blive. Dem tager han gerne i brug, når han skal lave walk-around. Du skal bare fortælle ham, hvad du synes, der er sjovt, og så får du og dem, du gerne vil glæde, et skræddersyet show. Det her er bare nogle af de ting, som Mr. Big har at tilbyde. Se meget mere om Cirkus Bigs tilbud på cirkusbig.dk. Og så skulle du tage dig en tur i den super sjove humørbutik, som Mr. Big har åbnet i Aarhus. Der kan du opleve en masse fis og ballade, og det er helt umuligt at gå derfra uden godt humør. Butikken er for alle, der er til en café med godt humør og plads til både voksne og børn. Og du kan finde den imellem Storcenter Nord og Botanisk Have på Jens Bakkesens vej nummer 5. Jeg håber, vi ses, for jeg skal i hvert fald derned nu.